God aften, folkens, og velkommen. I dag, der skal vi have et stort emne op, som har været betydningsfuldt for mange mennesker. Og derfor har jeg inviteret Rikke Bækli i studiet. Velkommen til dig. Mange tak. Og så vil jeg gerne fortælle lidt om, hvordan en tsunami dannes. Der er to oceanplader. Når de skubber sammen, trykkes vandet imod land med sådan en kraftig styrke. Og det er det, vi kalder en tsunami. Det er sådan, en tsunami, det bliver dannet. Og de der to oceanplader, når de så skubber sammen, så kommer det an på, hvor hårdt de skubber vand ind mod land, og det er så bliver det så dannet som en tsunami. Og ja, til dig, Rikke. Hvordan har det taget på dig, at der var den her tsunami dernede? Altså det har selvfølgelig gjort ekstremt stort indtryk, hvis man kan sige det sådan på mig. Altså jeg er blevet rystet, og nu har jeg været dernede sammen med min kone og mine 3 børn, og heldigvis så var der ingen, der døde, men min kusine, som boede dernede, hendes bror, altså min fætter, han omkom desværre. Det er ekstremt tragisk, og det har taget hårdt på os, og vi er ekstremt kede af det. Ja, det Og er trist. vi er stadig ikke kommet over det endnu. Men Det er ikke noget, man lige kommer os over. nej, det er rigtig svært. Ja, det kan jeg se. Og jeg er svært at få tår i øjnene. Det er sådan Ja. rigtig sørgelig historie. Nu vil jeg så stille om til vejrudsigten. Værsgo til dig, John.